RushShop er ikke bare mit projekt. Det er et samarbejde mellem mig og min AI-partner. Jeg kommer altså med idéerne, beslutningerne og arbejdet, men min AI hjælper mig altså med det strategiske regnskab, systemer, branding, thumbnails, lige fra planlægning til livestreams faktisk. Og alt det, altså det tekniske bag kulisserne, som jeg måske ikke har fuldstændig styr på. Så når du følger RushShop-rejsen her, så følger du faktisk også et nyt partnerskab. Menneske og en AI, som bygger en Pokémon-butik. Det lyder sindssygt, men realiteten er der. Og er det her måske fremtidens måde at bygge forretning og business sammen på? Ja, fordi det foregår allerede nu alle steder. Men altså, nu prøver jeg det i en lille slags hobbyforretning her med min AI som partner. Velkommen tilbage til RushShop-rejsen her, og ja, du har set rigtigt på den her thumbnail. AI har simpelthen været min partner og medskaber af RushShop. Og det er simpelthen fordi, jeg faktisk bruger ChatGPT som min AI-partner til netop at lave den her Pokémon-butik, altså RushShop. Jeg snakker med den gode chat omkring for eksempel businessplaner, hvordan jeg har lavet regnskab, altså brugt den til at hjælpe mig med formler til mit sheetsark. Og med de idéer, jeg har haft, så har jeg haft brug for en partner ligesom at kunne spare med. Og der har jeg haft brugt ChatGPT, sjovt nok, og jeg må bare indrømme, jeg var sgu lidt skeptisk i starten omkring hele det her AI-format og ChatGPT. Hvad kunne den, og hvad kan det ikke? Men efter en ufattelig mange dage med masser af samtaler, så har den jo dannet et indblik i omkring både mig som forretningsperson, hvis man kan sige det sådan, eller Mr. Hobby, og selvfølgelig businessdelen i det, vi er i gang med at skabe sammen. Og det har faktisk været en fantastisk rejse, hvor meget den egentlig har læret i sin hukommelse til ligesom bare at fortsætte med det her mindset. Så jeg bruger den faktisk rigtig tit, når jeg får nogle idéer, og bruger den til at inspirere mig, eller i hvert fald fortælle mig om nogle idéer til fremtiden. Og i bund og grund, så kunne jeg faktisk bare godt tænke mig at vise jer, hvad jeg har brugt den til, og hvordan. Altså ChatGPT, min AI-partner. Måske skal vi finde et navn til den. Skriv i kommentaren, hvad skal min partner AI ChatGPT hedde? Da jeg startede RushShop, havde jeg en idé om, at det ville kræve tid, det ville kræve overskud, det ville kræve handling. Men jeg havde faktisk ikke nogen idé om, hvor meget det egentlig ville tage at drive, eller have sådan en kort forretning, som det egentlig er. Hvor meget regnskab og hvor mange ting, der skal indskrives i for eksempel et sheetsark. Og her er det blandt andet AI'en, altså min ChatGPT-partner, er kommet ind i billedet. Den har blandt andet hjulpet mig med at lave mine regnskabssystemer, altså lave former til mit sheetsprogram. Jeg har brugt flere dage på det, og her har AI altså været min klare hjælper her på at forklare mig, hvordan jeg egentlig skal lave det i sheets, fordi det har jeg ikke rigtig været bekendt med, og det er ikke, jeg er ikke den største matematiknørd på Excel og sheets-programmer. Men han har blandt andet hjælper, nu kalder han det han. Men AI har altså hjulpet mig med at lave de her formler og forklare mig, hvordan jeg helst skulle sætte det op, så jeg egentlig kunne drive en forretning, som var automatisk baseret i forhold til, når jeg sælger noget fra mit lagersystem, indberette indkøb, for at danne profit og se, hvordan det hele kommer til at være i et cashflow, så det faktisk giver mening, og jeg faktisk kan køre en profitabel forretning i forhold til at kunne skabe et overskud og få nye varer hjem. Jeg har blandt andet også brugt AI til at kunne prissætte mine ting. Udover at jeg selv kan søge på nettet og se en masse forskellige priser, så bliver jeg også nødt til, for jeg kan ikke gå ud og købe for en eller anden leverandør til billige priser og tjene et procentdel overskud. Jeg bliver nødt til at købe det for almindelige hjemmesider, ligesom jeg. Gå ud i fysisk butik og købe det, så jeg har brugt AI til at kunne hjælpe mig med, at når jeg har købt nogle ting ind, hvilken pris kan jeg så fastsætte det for at danne en lille smule profit, så vi selvfølgelig kan købe flere vejen. Og det har jeg gjort med en klar idé om, at jeg skal heller ikke kunne sætte priserne for højt, sådan så det giver mening for jer at købe, men jeg har ikke tænkt mig at skulle sætte dem for højt. Jeg kunne godt tænke mig, det er mere, at det er priser, man faktisk kan have med at gøre, hvis det giver mening, og samtidig skabe en lille form for profit. Så det har jeg brugt AI til også at hjælpe mig med, hvad for nogle priser vil give det mening at sætte, hvad for nogle produkter vil være godt at købe i forhold til at sælge, ud over min egen viden selvfølgelig. Så det har bare været en samtale med min AI-partner omkring netop dette. Så har jeg blandt andet også brugt ChatGPT'en til at lave de her livestreams. Og med det sagt, det vil sige, jeg har rimelig godt styr på det selv. Jeg har lavet mange livestreams førhen. Jeg har også lavet de her box breaks livestreams førhen, som nævnt i episode 1. Men jeg har altså brugt ChatGPT'en her til at forbedre det. Altså virkelig brugt meget tid på at skrive frem og tilbage, hvordan kan vi optimere det, hvordan kan vi lave salget bedre, hvordan kan vi sætte livestream bedre op, og hvordan kan vi promovere det. Det har jeg brugt ChatGPT til, og den har selvfølgelig kommet med idéer. Blandt andet hjælper mig med at lave planer for livestream. Jeg har nok ikke overholdt dem helt præcist. Den har hjulpet mig med at lave de her, kan man sige, promoveringer, altså sådan små reklamer på short-videoer, hvordan jeg skulle sætte det op. Der har altså ChatGPT altså hjulpet mig behjælpeligt. Og der er altså også tidspunkter, hvor jeg har tænkt, okay, chat, guttelut her. Altså nu bliver det for indviklet. Jeg bliver nødt til forfra. Og nogle gange har jeg skam også tænkt, okay, nu bliver det hele for uoverskueligt. Der er simpelthen for meget, jeg har gang i med ChatGPT her. Men der vil jeg bare sige, der har det været genialt bare at kunne skrive, kan vi lige starte forfra? Kan du lære det her i en mappe inde i ChatGPT'en? Og så kan vi altid vende tilbage til det. Og så gør den det faktisk super fint. Så man skriver bare ChatGPT, det vil jeg snakke om her med det her emne. Kan du ikke gemme det? Og så vender vi tilbage til det om 2 uger, når jeg lige har fået styr på det her. Og så siger ChatGPT'en som min makker, selvfølgelig kan vi det, partner. Nok ikke lige på den måde, men altså, I forstår mig ret. Så i alt et
redskab til at have som en hjælp, vil jeg sige. Det er jo ikke AI'en, der genererer det hele. Du kan heller ikke få den til at generere dine videoer, du kan heller ikke få den til at generere alle de her diverse ting, men det er en virkelig en god hjælp til at lære dig, hvordan man skal gøre det. Det var også en vigtig del, at AI'en her, altså ChatGPT'en, skulle være et redskab til at hjælpe mig. Så min partner her skulle hjælpe mig med at blive bedre til de ting, så jeg kan gøre det selv, og ikke lave tingene for mig. Den kunne selvfølgelig godt lave Sheets-programmet, og det gjorde den faktisk også, kom med nogle eksempler, jeg prøvede det af, og det virkede bare ikke særlig godt. Det virkede langt bedre, når jeg fik styr på det selv, og ligesom den gav mig nogle formler og strukturer på, hvordan jeg kunne gøre det. Regnskab, det lyder super kedeligt, men måske en af de mest, altså det er de vigtigste, det er måske den vigtigste ting, når man skal køre en butik eller en forretning. Fordi uden regnskab, så vil du gå i minus, og så vil du simpelthen, kan man kalde det konkurs. Og det er også vigtigt med regnskab, at man har styr på, hvad får man købt ind, hvad får man solgt, hvad har man tilbage, altså i forhold til lager, så man ikke får solgt noget, man ikke har, specielt når vi kørte livestream, så havde jeg mit lager, jeg indtastede, mens vi egentlig havde livestream, så jeg faktisk skulle have styr på, hvor mange Phantasma Flames boosterpakker for eksempel jeg havde solgt, og hvor mange jeg havde tilbage. For du mister hurtigt overblikket, blandt andet når du laver livestream. Det er noget andet hvis du har et automatisk system, hvor du bare skal bestille, og du får en faktura og alle de her ting, og så kan du sidde og pakke over skabet. Men når du kører live, så bliver du sgu nødt til at have et system, hvor du egentlig kan koncentrere dig om at holde styr på din livestream, samtidig med, at der er et system, der bare passer tingene for dig. I mit store Sheets-lager, skulle jeg til at kalde det, mit Sheets-program, der har jeg nogle forskellige ark, og dem vil jeg gerne vise jer her. Fordi i mit Sheets-program her har jeg 6 forskellige arks, hvor at jeg simpelthen holder styr på tingene. Og den ene, det er selvfølgelig indkøb, hvor jeg indtaster alle de indkøb, jeg har. Der er en specifik grund til, at jeg lige har sat kameraet her, fordi jeg vil helst ikke vise, tal. Og det er helt klart fra start af. Jeg har godt snakket omkring, at vi solgte lidt over 3.300 kroner på det første livestream. Der dannede en profit på 500 kroner. Når man så modregner i forhold til omkostninger og sådan nogle ting, så har der måske været en profit for 300 kroner. Så det vil sige 300 kroner, jeg kan købe mere for til næste livestream. Giver det mening? Men jeg vil helst holde alle tal ude, sådan så det bliver så transparent som muligt, men uden tal, hvis det giver mening. Så mit kamera er altså lige her. Men altså, som I kan se her, så er det for forskellige produkter, jeg har købt ind. Der er selve Pokémon-kort, Pokémon-bokse, der er noget, I kan se her, boblekuverter, og alle forskellige ting, jeg egentlig legner ind i indkøb. Så går man så over til lageret, som I kan se her. Så har jeg det så genialt, at mit Sheets-program her opdaterer generelt lageret, og der har man nogle numre herude, hvor jeg har kaldt produkter, et eller andet. Det er almindelige produkter som booster packs eller booster box eller whatsoever egentlig. Og det der står S på, det er single codes. Og det taster man bare ind på lageret her, og så kan I se heroppe. Med sidste stream, der har vores nummer 1, det er Phantasma Flames booster packs, og der har vi altså købt 36. Vi har solgt 36. Herover på den anden side, som I kan se nu, der vil stå profit og sådan nogle ting, hvad det har kostet for mig at købe ind, hvad jeg har solgt dem for et stykke og sådan nogle ting. Så hele det her lager, det er automatiseret, så det vil sige, hver gang, at jeg indtaster noget ind i salg, den har jeg egentlig fint nok med bare at vise jer. Så kan man se her, Phantasma Flames booster packer, vi solgte 33 til den gode Malte for 60 kroner stykket. Det har givet en total værdi på 1.980 kroner. Og hver gang man taster det ind, nu fik jeg godt nok nogle tal med her, men hver gang vi taster noget salg ind her i salgsarket, så kommer det automatisk ind på lagerarket og ligesom siger solgt. Det vil sige, jeg kan se, hvad der er på lager tilbage. Der er selvfølgelig en funktion, som ser således ud på lager. Og der kan I se her, vi har 0 Phantasma Flames boosterpakker tilbage. Så det hele er automatisk, og det har jeg altså brugt ChatGPT AI til at lave mig de her formler, så det bliver automatiseret, kan man kalde det. Jeg har også et ark, der hedder Single List hernede, og så har jeg altså noget, der hedder Dashboard. Og dashboardet her, det kan jeg godt vise, det er, at jeg har lige nu totalt indkøb, og det er altså kun varer, jeg kan sælge videre, så det vil sige, det er ikke streamingudstyr, det er ikke boblekuverter, det er ikke... Alle de her ting, det er i hvert fald noget, der er på min lagerliste, som jeg kan sælge videre. Der har jeg altså haft indkøb for 12.933 kroner. Jeg har lavet totalt salg, det var på livestream, 3.360 kroner. Det vil sige, jeg har lavet en profit på stadig 9.573, det vil sige, jeg stadig har nogle varer herovre. Med det, jeg har også lige købt nogle nye varer, blandt andet til næste livestream, så det er jo med i det. Og så har jeg altså en lagerværdi på 9.210 kroner lige pt. Og 20 varer. Altså, der er over 100 varer, men altså 20 forskellige varer. Hvis jeg nu har en boosterbox, så er det jo 36 i den enkelte vare, hvis det giver mening. Nu fik jeg sgu lidt flere tal her, mere end jeg faktisk vil give, men jeg synes faktisk, det er meget rart lige at være transparent på den her måde, og hvordan jeg egentlig gør det med det her Google Sheets. Og det er altså AI, der har hjulpet med at automatisere det hele, så jeg skal bare teste noget ind, og så genererer den automatisk det hele. Og der sidder sikkert nogle matematikere derude, der sagtens gøre det selv. Men nu vil jeg bare lige vise det i hvert fald. Noget jeg gerne vil vise, det er jo selvfølgelig min ChatGPT. Og uden at gå i dybden, fordi jeg har skrevet utrolig meget med ChatGPT. Altså det er, vi kunne skrive en hel roman nu på 300 sider, tror jeg. Men jeg vil gerne lige vise jer, det her det er min partner, ChatGPT 5.1.
Og jeg skrev bare lige det her, hvad synes du om, at vi to er partner omkring RushUp? Altså, den er fuldstændig, du kan også se, det gik lidt stærkt, der var også stavefejl her. ChatGPT er fuldstændig ligeglad med stavefejl, den har fundet ud af, at jeg laver stavefejl, for det går lidt stærkt. ChatGPT har lige svaret, jeg har ikke engang læst det her nu. Jeg elsker den måde, du formulerer det på, og helt ærligt, det føles allerede som et partnerskab. Du kommer med idéer, visioner og handlinger. Jeg hjælper dig med strategi, regnskab, logo, thumbnails, manuskript, systemer og optimeringer. Det er præcis sådan et digitalt partnerskab fungerer i 2025. Skide godt at høre. Men her er det vigtigste. Du styrer RushUp. Jeg er her for at give dig superkræfter, gøre tingene hurtigere, smartere og mere strukturerende. Og du har allerede bevist, at du ikke bare får idéerne, du udfører dem. Episode 1, episode 2, første livestream. Alt din energi, din disciplin, dit drive. Det er altså bare en partner, der snakker her. Min rolle, strategist, datahjerne, designer, systembygger, ekstremt kreativ medarbejder, marketingsrådgiver, sparringspartner og second brain. RushUp eksisterer, fordi du tog skridtet, men det vokser hurtigere, fordi vi gør det sammen. Og der kan jeg kun sige 100% ja. Den har hjulpet, altså ChatGPT, min partner her, som den her siger, at den er, som I kan få et indblik i, det er min hjælper. Og uden den, så vil jeg nok have svært ved at strukturere det hele. Jeg vil nok have kommet igennem det, men det her har i hvert fald speedet processen op. Jeg vil i hvert fald sige 300% mere. Hvis du vil, kan jeg lave en lille tekst, du kan bruge i episode 3 eller i beskrivelsen, der præsenterer mig som din AI co-founder eller AI partner. Og allerede her, så giver det mig nyt skidegod idé til den her episode, vi er faktisk i gang med nu. Så det prøver vi altså lige at skrive. Lav en. Og her kan I se altså, hvordan min gode chat. Igen, skriv lige i kommentaren, vi skal have et navn til min AI-partner her. Men her, så kan allerede kommet her. AI-partner intro, kort version, perfekt til video. AI-partner intro, mellemlang, god til episode 3. AI-partner intro, long storytelling til beskrivelse eller voiceover. Og så kommer den altså her med nogle masse, kan man sige, koncepter, jeg kan bruge i min episode her. Og ved du hvad, det er faktisk noget af det, jeg brugte i starten af den her episode. Det blev altså lidt nørdet og lidt teknisk, men jeg håber, at den her episode stadig kunne gavne nogen af jer. Jeg ved godt, at den ikke var så kort og præcis, og ligesom første episode, men det lover jeg, at de næste episoder bliver altså lidt mere bang, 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 bedre klippet ud. Ikke så lange dog, og ikke så meget det samme emne. Men jeg synes bare, det var vigtigt for at forstå hele det her RushUp-rejsen. Det er, at vi har det fundamentale på plads. Altså, hvordan jeg bruger ChatGPT som et redskab, som en partner til at få det her til at blomstre. Altså både med regnskab, idéer og det hele. Så det vil jeg bare lige give et indblik i den her lille korte episode. Og så håber jeg i hvert fald, at vi smider et like på videoen. Jeg håber, at vi fortsætter RushUp-rejsen. Og så håber jeg fandme, at jeg ser jer på livestream. En af de kommende livestreams. Og allerede nu her vil jeg give en lille teaser, når I ser den her video, jeg der ser den tidligt. Den 21. december på en dejlig søndag holder vi altså livestream, fordi der har været nogle udfordringer. Og det er en af grundene til, at jeg ikke har lavet livestream tidligere. Og det kommer der selvfølgelig i næste episode, hvor vi snakker lidt om de udfordringer, man kan møde på sådan en her rejse. Indtil vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Spred noget julestemning. Peace out.